Hej, så er det blevet tid til, at jeg skal genopleve min bogklub her på YouTube, og det har jeg glædet mig sindssygt meget til. Jeg har jo lavet, jeg tror det er 5 afsnit før af bogklubben, hvor jeg anmelder nogle forskellige bøger, og her i 2018, der har jeg sat mig for, at jeg skal læse 25 bøger. Jeg har fundet en liste af nogle fucking fede bøger, som er lavet af Tom Bilyeu, som er en iværksætter, som har gang i sindssygt spændende projekt, der hedder Impact Theory. Prøv at tjekke det ud. Lige nu er det bare mest en YouTube-kanal. Men det er et sindssygt fedt projekt. Prøv at gå ind og kigge på det. Det er sindssygt inspirerende, det de har gang i derovre. Det han gerne vil bygge rundt om den her community, han er ved at bygge op. Han har lavet en liste af bøger, som han ligesom siger, at det er sådan den mest grundlæggende viden, hvis han skulle komme med et bud og sige, hvis du gerne vil have succes i dit liv. Og han er jo også iværksætter, så det er også det, der sådan er hans primære fokus. Det er iværksætteri og bygge forretning og sådan nogle ting. Hvis du skal have succes med det, så skal du læse de her 25 bøger. Og den bogliste har jeg tænkt mig at læse her i år 2018 og give jer anmeldelser og råd jeg får fra de her bøger og anbefale bøgerne og så videre, så I også kan læse dem, dig der sidder og følger med her også kan læse dem og få glæde af det. Og den første bog jeg har læst på listen her, det er Extreme Ownership, som er skrevet af Jocko Willink og Leif Babin. Jocko Willink har i øvrigt også en helt masse inspirerende video, hvis du ser på ham på nettet. Har en TED Talk, der handler om det her Extreme Ownership-princip, som bogen handler om. Og det, som Extreme Ownership handler om, det er en bog, der handler om Navy SEALs. Den hedder How US Navy SEALs Lead and Win, er ligesom undertitlen. Så det handler om de strategier og de teknikker, som Navy SEALs bruger, når de er i krig. Og det er primært historie fra Irak-krigen, man hører. Og så hører du så, hvilke strategier de bruger, hvorfor de bruger de strategier, og hvordan du kan bruge dem i din forretning. Men først og fremmest det her Extreme Ownership-princip, som sådan er det overordnede grundprincip, som de leder ud fra. Det betyder direkte oversat jo ekstremt ejerskab, og det er i virkeligheden også det der. Det handler om, at man skal tage ejerskab, og du skal tage ansvar for alting i dit liv og i din virksomhed og... ja, i det hele taget. Så alting er dit ansvar, alting er din skyld, kan man sige. Og det er ikke fordi, man skal have det dårligt over det, og sådan gå og banke sig selv ordentligt i hovedet over, og alting er også min skyld. Men det handler om at sætte sig selv i en position, hvor man har kontrol over tingene, frem for at sætte sig selv i en position, hvor du er et offer, eller hvor ting sker imod dig. Sådan, så du hele tiden ved at tage ejerskabet over tingene kan tænke over, hvordan kan jeg gøre ting bedre. Hvis det her er min skyld, hvordan kunne jeg så have undgået, at det her skete i fremtiden? På en meget ekstrem måde, altså aldrig nogensinde give skylden fra sig eller pege på nogen andre eller sige, det er også bare jeres skyld, fordi I ikke har gjort jeres job ordentligt eller... Og for at illustrere det, så har jeg tænkt meget over et eksempel, som er sådan lidt ekstremt, så det måske provokerer dig til at tænke lidt. Og det jeg har tænkt, det er, når det regner. Når det regner udenfor, og du går udenfor, hvis du kan lære dig selv at tænke, det er min skyld, at det regner, så kan du vende hele din situation om. Fordi at vi kan godt blive enige om, det er ikke nødvendigvis din skyld, at det regner. At der bliver skabt regn op i skyerne, som så falder ned og så videre. Men, kunne du have gjort noget anderledes for ikke at stå i den situation? Hvis jeg går udenfor, og det regner, og jeg tænker, ej hvor er det også bare træls, at det regner. Og det er også bare typisk, og nu får jeg en lortedag, fordi nu bliver jeg helt våd og kold, og og det er nederen, og hvorfor kunne det ikke bare være anderledes? Hvorfor kunne det ikke bare være godt vejr, eller bare være gråvejr, og så i det mindste ikke regne, eller ej, hvor er det bare uretfærdigt og nederen, at det her sker imod mig. Hvis jeg vender min tankegang om at gå udenfor, og det regner, og jeg tænker, det er lidt irriterende, at det regner, det er min skyld, det her. Hvorfor er det min skyld, det her? Hvad kunne jeg have gjort anderledes for at undgå den her situation? Jamen, for det første kan man sige, det er min skyld, at jeg er i Danmark. Jeg kunne sagtens have valgt at bo et andet sted i verden, hvor det regnede mindre, færre dage om året. Og hvis man skal tage den endnu mere ud end ekstrem, så kunne man jo tænke, jamen, tror jeg på, at det er muligt at udvikle noget teknologi, som kan kontrollere vejret, som kan styre vejret? Det tror jeg faktisk godt på, det er. Jeg tror, det er sindssygt kompliceret og svært og tager lang tid, men jeg tror faktisk på, at det er muligt at lave en eller anden form for teknologi, hvor du kan påvirke vejret. Men jeg har ikke brugt
et sekund af min tid på at tænke de baner nogensinde. Jeg har aldrig nogensinde engageret mig i at prøve at finde ud af, hvordan jeg kunne få det til at stoppe med at regne. Så det er min skyld, forstået på den måde, at jeg har aldrig nogensinde valgt at bruge min tid på at få det til at holde op med at regne. Eller at tænke over, om jeg skulle flytte et andet sted hen, hvor det ikke regnede. Så jeg har valgt og gøre nogle andre ting. Jeg tror ikke, det ville være klogt for mig at bruge min tid på det, fordi selvom det lykkedes mig efter mange års research og eksperimenter, og havde kastet en masse penge og tid i det her projekt, og måske havde opfundet et eller andet mirakelmiddel, som kunne få det til at stoppe med at regne, så har jeg kun lige løst det ene problem, at det ikke regner længere. Og så vigtigt er det bare ikke for mig. Så jeg har jo valgt, det er mit eget valg, jeg har valgt at acceptere, at det regner en gang imellem. Og at jeg bor i Danmark, hvor det altså regner ret tit, faktisk. Det er mit valg, det er noget, jeg har valgt. Jeg kunne godt have taget nogle andre valg, og så måske have fået et andet resultat ud af det. Og dermed kommer kontrollen tilbage til mig, og jeg går fra, at der sker noget imod mig. Det regner, det er noget, der sker imod mig. Det er noget, som jeg ikke har nogen kontrol over, som der sker, som er irriterende og uretfærdigt, til at det er et valg, jeg har taget. Jeg har taget et valg, som har gjort, at jeg står i den her situation nu. Hvordan kunne jeg eventuelt have gjort det anderledes i fremtiden? Og så tage beslutninger om at sige, jamen, det har jeg valgt ikke at gøre. Jeg har valgt at bruge min tid på nogle andre ting, fordi så vigtigt er det ikke for mig at få det til at stoppe med at regne. Så derfor har jeg accepteret regnen, og det er mit eget valg. Og det gør mig glad. Fordi det er ikke rart at føle sig som et offer. Det er ikke rart at føle, at tingene sker imod dig. Det er rart at føle, at du er i kontrol, og du kunne have truffet nogle andre valg, men det du valgte ikke at gøre. Så det er sådan det grundlæggende princip i bogen. Og det i sig selv er sindssygt inspirerende. Udover det, så er der en masse andet omkring de her sådan kampstrategier, de bruger, de her Navy SEALs, og så hvordan du kan implementere dem i din forretning. Hver kapitel er delt op sådan, at du først får en historie fra Irak, hvor de fortæller om et bestemt ledelsesprincip, som de bruger, ved at fortælle en historie om noget, der er sket, og hvorfor det så var vigtigt, at de brugte lige præcis det her ledelsesprincip. Derefter får du et afsnit, hvor de forklarer bare det ledelsesprincip, de gerne vil lære dig. Og til sidst så forklarer de en historie om, hvordan de har implementeret det i en forretning, fordi de to her, der har skrevet den, Jock Willink og Leif Babin, de har i dag et konsulentfirma, hvor de hjælper firmaer med ledelse ved at implementere de her strategier. Så den er rigtig fed, fordi når du har læst et hvert kapitel, så har du fået den her historie fra Irak, du har fået princippet, du har fået, hvordan du implementerer det i din forretning. Så hvis du sidder og skriver noter samtidig med, at du læser, så har du faktisk efter hvert afsnit sådan en helt, hvad skal man sige, nogle helt konkrete steps, du kan gøre for at implementere det her i netop din forretning. Så sindssygt lærerigt på den måde, sindssygt, hvad skal man sige, implementerbart. Tre ting, jeg godt kunne tænke mig at fremhæve, som jeg har fået med fra den her bog, som jeg virkelig følte, jeg kunne bruge til noget. Det er, for det første, så har de et princip, der hedder simple, og det vil sige, alle planer, man laver, alle planer og strategier, skal være så simple, så de er nemme at forstå, så alle kan overskue dem, og så man hele vejen igennem det, de kalder chain of command. Og det vil sige, at der er forskellige range i militæret, og det vil sige, at du har den nederste del af chain of command, som er sådan de menige soldater, og så har du den øverste del af chain of command, som er sådan dem, der sidder med landkortet og beslutter, hvor skal de forskellige tropper rykkes hen, og hvor er strategien, og sådan har det overordnet overblik over hele indsatsen, kan man sige, i Irak. Og at alle i den her kæde kan forstå en plan og en strategi, og forstå, hvordan de enkelte personer i planen spiller ind i den samlede strategi, er meget vigtigt for, at der ikke sker misforståelser, at man kan handle, hvad skal man sige, agilt og fleksibelt og selvstændigt i de grupper, man har, kræver, at man forstår hele missionen, og det, at alle forstår hele missionen, kræver, at tingene er simple. Så de går meget op i at holde tingene simpelt og forståeligt, og ikke gøre alting mega komplekst og have en masse svære regler. Simple principper. Følger vi de her principper, så følger vi vores plan, så følger vi vores strategi. Det er den ene ting. Den anden ting, jeg har fået med, som jeg synes, jeg virkelig har kunne bruge ind i Saxis, det er, har lidt med det samme at gøre, men det handler om et princip omkring ledelse op og ned i den her chain of command, som de kalder det. Og det vil sige, at når du som leder sidder
i midten for eksempel. Og det gør jeg faktisk i min position i Saxis for eksempel. Jeg har nogen over mig. Jeg har Martin og Nikolaj, som er partner i Saxis, og som er med i bestyrelsen. Nikolaj er faktisk bestyrelsesformand i Saxis. Jeg er jo direktør i Saxis, og så har jeg jo nogle ansatte i Saxis. Og det vil sige, der er faktisk sådan en chain of command. Og min opgave som leder er at lede begge veje. Det vil sige, at jeg skal både lede nedad til mine medarbejdere selvfølgelig, sørge for, at de forstår deres rolle i den overordnede strategi og hvad de skal gøre til daglig. Men jeg skal også sørge for at lede opad på den måde. Jeg skal sørge for at informere Martin og Nikolaj hele tiden om, hvad laver vi? Hvilke beslutninger står vi overfor? Hvilke udfordringer står vi overfor? Sådan så de kan bidrage med deres viden. Igen, fordi jeg tager ekstremt ejerskab over situationen og siger, jamen, hvis jeg kan aldrig skyde skylden på Martin og Nikolaj over, at der er noget, de ikke har sagt, eller der er noget, de ikke har ligesom kommet med af viden eller et eller andet. Fordi det er min opgave, det er mit ansvar at informere dem hele tiden om, hvad der foregår, så de kan komme med deres viden. Og på den samme måde nedad i Chain of Command, at jeg skal sørge for, at de ansatte i stand til at forstå missionen. Hvis ikke de udfører deres arbejde ordentligt, så er det sandsynligvis, fordi jeg ikke har været god nok til at informere dem og kommunikere, hvad er strategien, hvordan spiller du ind i strategien, hvordan forventer jeg, at du bidrager til strategien. Så igen, alting er min skyld, og det gør, at jeg har et ansvar for at lede nedad og lede opad. Jeg kan ikke sidde og sige til nogen af dem, at det er medarbejdernes skyld, de ikke gør deres arbejde, eller det er Martin og Nikolajs skyld, at de ikke har givet os de her råd eller et eller andet. Det er alt sammen min skyld, og jeg skal lede både opad og nedad. Det skal jeg huske på hele tiden, den der information. Og det er i virkeligheden den sidste ting, det sidste princip i bogen, som jeg virkelig har taget med mig i Saxis. Det er kommunikation. Kommunikation, at man koordinerer hele tiden, at du fordeler den viden, du har i organisationen. Så for eksempel, at dem inde i kundeservice, der sidder og snakker med kunderne hver dag, de sidder med meget mere viden om, hvad vores kunder går igennem, hvordan vores kunder oplever vores hjemmeside og vores service og vores produkt, end nogen andre i virksomheden. Det vil sige, at de får delt den viden med udviklerne, og med mig, og med marketingafdelingen, er sindssygt vigtigt for, at de afdelinger forstår vores kunders behov bedre. Og på samme måde, så er der ting, som marketing ved, som de ved bedre end nogen andre. De ved bedre, hvor vores kunder kommer fra, og hvordan de bevæger sig rundt på siden, og hvilke sider inde under Saxis, der performer bedst, og alle sådan nogle ting. Og det er vigtigt, at de giver den viden videre til mig igen, og til udviklerne, og i princippet også til kundeservice, og altså hele det med at fordele viden i organisationen sådan så, at den kan blive brugt til noget, den viden man sidder og genererer, den viden man sidder med, og koordinere imellem de forskellige afdelinger, er sindssygt vigtigt. Fordi når alle ved, hvad andre folk laver, og at den viden bliver delt, så kan alle bidrage til missionen på et meget højere niveau. Fordi viden giver dig mulighed for at bidrage. Så jo mere du kan fordele den her viden i organisationen og få koordineret og få sørget for, at folk snakker med de folk, de skal snakke med på de rigtige tidspunkter, jo bedre er det for din samlede strategi og din samlede mission i virksomheden, fordi så kan alle bidrage maksimalt. Så fantastisk bog. Jeg var helt oppe at køre over den, da jeg begyndte at læse den. Det tog mig noget tid at læse den færdig, fordi at den er så brugbar og konkret, så, og når jeg læser bøger, der er så, hvad skal man sige, konkret og håndgribelige som det her, så sætter det mig i gang med ting, så får jeg en masse idéer til, hvad jeg kan implementere i virksomheden, så går jeg i gang med det, og så glemmer jeg bogen lidt, så den tog mig faktisk lang tid at blive færdig med, fordi jeg holdt en pause, hvor jeg prøvede at arbejde med at implementere de her ting, og så har jeg så læst den færdig nu her, fordi jeg fandt ud af, at den var på den liste af bøger, Som jeg gerne ville have læst. Så jeg fik faktisk lige læst de sidste, jeg tror jeg manglede 3 kapitler eller sådan noget af den, fik jeg læst, og så er jeg færdig med den. Og så kan jeg gå i gang med den næste bog, som jeg øver, den næste jeg kommer til at anmelde, som hedder Deep Work, som handler om vigtigheden af at arbejde koncentreret og fokuseret uden afbrydelser. Og det er også ret vildt, hvor stor en forskel det gør, når man sådan graver ned i den forskning, der er lavet på området. Man undervurderer,
hvor ødelæggende det er for kvaliteten af det arbejde, man laver, at man bliver distraheret hele tiden. Er sådan noget som for eksempel sociale medier, sms'er, mails, opkald, folk der kommer hen og snakker til en. Så, det bliver næste boganmeldelse. Den kan du godt glæde dig til, den bliver sindssygt god. Jeg er i gang med en bog nu, som hedder Mindset, som bliver den næste bagefter. Også helt sindssygt inspirerende. Så følg med, det bliver sindssygt fedt det her. Hvis ikke du allerede abonnerer på min kanal, så skynd dig at gøre det, fordi så får du besked, når den næste boganmeldelse kommer. Og der kommer altså 25 her i 2018 af de her boganmeldelser, og det er alle sammen bøger af den her kaliber, kan man sige. Det er alle sammen bestseller, det er alle sammen bøger, som har sindssygt gode anmeldelser, og som virkelig, virkelig bygger på, hvad skal man sige, valid forskning. Så følg med og del budskabet med andre. Gå ind og kig på Extreme Ownership. Hvis du driver en forretning, så vil du helt klart kunne få sindssygt, sindssygt meget ud af den. Og så ses vi bare. Hej.